vi var at køre, fordi vi skal hjem til en pige, der hedder Emilie, som utrolig nok kan lide mig, åbenbart som målmand. Jeg glæder mig til at se værelset, faktisk, hvis det er så sygt. Vil du ikke lige tage nogle billeder derude? Og jeg vil gerne lige se det. Altså, jeg kan ikke stå selv og tage billeder af det, jo. Ja. Det er faktisk blevet fint vejr lige nu. Det er bare paf, sjovt. Det er sådan, man får sød af. Hej! Hej! Er vi klar? Hej! Hej! Kom ind! Må jeg komme ind? Tak! Har vi affittet på? Hvordan? Jeg har en lille gave med. Jeg har hørt, at der er et vildt værelse, i hvert fald. Ja, det må jeg hjem og se. Jeg glæder mig til at se. Hold da kæft. Det er et rigtigt værelse, det her. Tak. Det er et flot tegn, det der. Har du selv lavet den der? Ja. Det er faktisk meget overvældende, at det så sådan ud, også på værelset. Det var også alle bolde, kan jeg se. Det startede med, at jeg fik en trøje af min onkel. Og så blev jeg helt vild med FB. Og jeg spillede selv fodbold i 5 år. Spiller du stadigvæk? Ja. Og der, den her, der stod du på mål, altså? Ja. Nu er jeg angriber. Det er også sjovere nogle gange. Det kan jeg også godt lade nogle gange. Går du også der nu? Ja. Det gør du også? Ja. Ja, der har jeg også gået i fra 8. til 10. Så jeg gik der 3 år. Ja, og så gik du også i Sørrigs inden. Jo. Ja, det er jeg selv glemt, men det er godt, du... Sjovt.